Hej og velkommen endnu en gang til Peter Rasmussens YouTube-kanal. I dag skal jeg simpelthen vise jer, hvad der har været i nat. Der har simpelthen været en kæmpe snestorm. Prøv at se her. Det er helt hvid. Og så herover. Jeg ved ikke, her har man lige været faldet. Lige her, fordi der er så, det er så glat lige her. Så det er sådan set. Ja, det bliver ikke ret langt det her, fordi jeg skal ind igen. Der er det ikke noget, jeg skal, men det er noget, jeg vil, fordi vi har fundet. Prøv at se her. Den her is her. Den er så. Nej, den var ikke helt tyk endnu. Se, den revnede lige der, da jeg prøvede at stå på. Men det var alt, hvad jeg havde til i dag, folkens. Så hvis, tak fordi I gad se med på den her video. Og hvis I kunne lide den, så vil jeg gerne have, at I giver den et like. Og abonner videoen, hvis det er noget, I vil se mere af. Så vil jeg bare lige sige. Ses. Tak fordi I så med, folkens. Hej.